Mit navn er Eva Fogh. Jeg går under betegnelsen digital pædagog, men også ekspert i børn, unge og digitale medier, deres sociale fællesskaber og også digital ligestilling. Jeg er uddannet pædagog, Rudolf Steiner pædagog ikke mindre, men har siddet på en computer i 30 år. Jeg har i over et årti arbejdet med børn og unge, og netop det at være digital. Det er en fast del af alt, hvad jeg foretager mig. Og jeg er den synlige, vedkommende og ærlige voksne, lige midt i den verden, hvor de fleste voksne ikke får lov til at komme ind. De kommer til mig med de ting, de ikke snakker med forældre om, pædagoger om, måske ikke engang deres venner om. Og jeg gør mit bedste for at vise dem i den retning, hvor de så kan få hjælp ude i den fysiske verden. Om det er mod til at snakke med far og mor, en lærer eller en pædagog, en SSP-medarbejder, livslinjen, børnetelefonen eller nogen andre. De børn og unge kommer til mig, og jeg tager imod dem præcis der, hvor de er. Aldrig skammende, aldrig skræmmende, og jeg vil aldrig tage det fra dem. Jeg har nu gjort det her uden støtte i snart et år. Jeg får ikke en krone for det, og min plan var vel egentlig at fortsætte, indtil mennesker omkring mig fortalte mig, at de gerne ville støtte mig. Så nu har du muligheden. Hvis du vil hjælpe mig i mit arbejde som en slags online klub SFO-pædagog, så må du meget gerne være med her. Hver måned vil jeg sende et nyhedsbrev ud, hvor jeg fortæller om de ting, jeg foretager mig. Hjælp mig med at hjælpe dem.